Velkommen til. I dag skal vi prøve Klombo Loot Only Challenge. De nye Klombo dinosaurer spytter våben ud, når man giver dem de her bær, og de dropper nogle ret vilde våben. Vi skal altså prøve at vinde kun med de våben, vi får fra Klombo af. Hvis du er ny på kanalen, håber du har lyst til at abonnere. Det er gratis, hjælper mig en hel del. Husk at bruge kogon i item shop, det vil jeg sætte enormt meget stor pris på. Og du kan som altid få dit helt eget kogon i merch, bukser, langt med trøje, gymnastikpose, find det og meget mere på kogon.dk. Vi skal ned og finde Klombo, men inden vi gør det, så skal vi altså lige herned og have Spider-Man's Mythic. Og Klombo eller dinosaurerne, den skulle meget gerne gå rundt derovre, så ja, nu skal vi lige ned og have en Mythic item først. Jeg tror, han er der også ved. Jeg tager altså den her. Og sådan der, videre til Klombo. Og forhåbentlig uden at blive opdaget, og jeg håber heller ikke, at ja, der er nogen derovre vinden i forvejen. Der går den. Den er seriøst så sød. Okay, ved du hvad, vi kommer lige om lidt. Vi skal bare lige finde nogle bær til dig, så du kan give os nogle sindssygt gode våben. Og bærne, de er altså i ja, de her buske her. Så kan man enten holde en nede, sådan der. Eller man kan ja, slå den. Vi skal bare lige skynde os lidt, fordi ja, hvis der når at komme nogen imens, og vi ikke har nogen våben, det er ikke så godt. Den går bare den. Nej, nu har den spurgt loot. Og suger den derop. Og det er ikke altid, den spytter noget ud. Det er kun nogle gange. Skal den nys? Ryg, den skal nys. Lad os se. Og hvad er det? Nej, det er vel ikke en pistol. Åh, striker pump. Nice. Okay, fordi du var. Åh, den nyser igen. Jeg har ikke engang givet den bær endnu. Og det er en fuld SMG. Nej. Altså, allerede nu har vi sindssygt loot. Vi mangler godt nok skud, men... Okay, her, tag den. Du har fortjent et mega godt bær. Og den bliver bare så glad, når den ser det. Yep, det er til dig. Tag den. Okay, du tog alle tre ting. Fair nok. Og hvad giver du? Ja, du skal nys. Hvad så? Zip. Er det en MK7? Ja, det er det. Gå her. Spis dine bær. Jeg vil gerne have... Hvad vil jeg egentlig gerne have? Jeg tænker, vi kunne godt bruge en guld striker pump. Altså, der gav den ikke noget. Yes. Nu. Og hvad giver du os nu? Det er noget lilla. Er det en lilla SMG? Det tror jeg, det er. Yes. Altså, vi har allerede en guld en. Og her, du får et tilbage. Det er altså rimelig godt loot, den giver, må man sige. Jeg tror ikke, du kommer til at nyse nu. Nope. Så får du en til. Og den spotter den. Den bliver glad. Du bliver med i dag. Eller det ved jeg ikke, om du gør de der små bær der. Nej, du skulle ikke nys. Her, tag den. Og vi har stadig fire bær tilbage. Så der er stadig mulighed for at få nogle bedre våben. En bedre shotgun. Okay, kom så. Nys. Ja, ja. Ej, det er, er det en pistol? En lilla pistol, det godt nok lang tid siden, jeg har set det. Kan man overhovedet finde lilla pistoler som floor loot? Jeg tror aldrig, jeg har set den der. Kom så. To bær tilbage. Og er det en sniper? Er det en sniper? Okay, den har vi faktisk plads til. Og en med det. Yes. Og please, du skal nys nu. Nej, det skulle du ikke. Men vi fik altså også... Tager de sniperen? Vi fik altså en blå striker pump, en guld SMG og en lilla sniper. Det vil jeg kalde rimelig godt loot. Men det eneste problem, vi har lige nu, det er altså skud. Det giver Klombo ikke. Og hvis I har forslag til, hvad man ellers skulle kalde Klombo, så prøv lige at skrive det ned i kommentarfeltet. Jeg tænker godt, vi kan finde på et eller andet sjovt navn at kalde ham i fremtiden. Så mange tak for lootet. Nu vil jeg prøve at se, om jeg kan få et win med det. Og så skal vi altså også få noget shield, fordi vi har intet shield. Så jeg tror, vi smutter en tur hen til Greasy. Og der er også en chest herop. Og minis. Ah, big shield. Der må der være nogle ja, armor boxes inde i Greasy, der ikke er åbnet. Der er splashes. Der er minis der, men jeg tror, vi bliver nødt til at droppe sniperen. Eller så skal vi droppe vores Spider-Mans handsker. Men de er altså også bare gode Spider-Mans handsker. Og rigtig gode til at undgå fall damage. Så jeg tror faktisk, vi lader sniperen lægge. Vi har fundet lidt ekstra miniskud. Nu har vi 120 miniskud, vi kan bruge. Vi har en tornado lige foran. Og næste zone, den er altså herovre ved Camcuddle. Jeg hører nogen, der fighter. De er også bare gang i en ordentlig fight derinde. Nej. Nej, det så godt ud. Der kommer en ny en. Ram. Vi har fået mange flere skud nu. Ja, vi launcher, fordi stormen kommer. Det er ud til at fight derop. Cracket. Kom her. Nej. Det så grinerne ud. Jeg edited floret. Eller konen, sådan så han bare hoppede. Jeg videre ned. Vi fighter herude. Et kill. Au. Nej, hun nåede at bokse mig ind. Nej. Jeg troede, hun var low, sådan, så hun skulle heale op, fordi de havde fightet. Ja, det var hun åbenbart ikke. Men det gode er, at nu skal vi hen til Klombo en til gang. Forhåbentlig giver han os noget. Ja, lige så godt loot. Klombo, vi har bær til dig her. Spis og giv mig våben. Oj, den skal nys. Hvad giver det? Det er lillert. Er det?
er faktisk en striker pump. Nice. Og den har ikke givet noget to gange nu, så jeg tror det tredje gang, så giver den. Men jeg ved ikke, om det er tilfældigt. Det må det næsten være. Så det er tilfældigt, om den skal have et eller tre bær, før den giver noget. Okay, kom så. Nej, det er en til striker pump. Vi har kun brug for en klombo. Det er fint. Der kommer en. Cracket. Ja, du skal ikke komme og forstyrre klombo. Jeg er lige midt i fodringstid. Jeg tager hans loot, det er godt. Så er der ikke andre, der kan tage det. Det er lige sådan, det skal være. Hvad får vi? Nej, den er kun spyttet striker pumps ud. Det var den... Jeg har været tredje striker pump. Nej, der kommer en. Og det er ikke så godt, det her. Nej, jeg har to shotgun skud. Ja, vi kommer tilbage senere. Hvorfor skulle han også lige komme og forstyrre os? Vi var i gang med klombo loot. Og så tror han jagte mig en bil. Jep, det gør han også. Lad nu være. Cracket. Han har spillet sig selv totalt ind nu. Ah, der kommer en ny en. Jeg har ikke flere mats. Okay. Ej, oh god, de laser. Jeg tror faktisk, det er det loot, som Klombo han har droppet, fordi ja, det lægger midt ud ingenting, og der er ikke skud ved det. Så det kunne meget vel være Klombos våben. Ej, der har været en her. Testen er åben. Ej, det er ikke så godt. Jo, der er en. Oj, den der, det er altså et klombovåben. Det er jeg sikker på. Åh, whoopsie. Cracket. Ja. Okay, super. Så det var meget fint at klombo lige og lægge den til mig. Han vidste, jeg kom. Så nu skal du nok få dine 12 bær. Ej, der er en del af krav. Åh, men vi har klombo. Det er meget bedre. Ja, du skal nys. Kom så. Medkit. Ah, ellers tak. Blå SMG. Kom så, striker pump. Hvad er det? Nej, det er en pistol. Sidste bær. Kom så. Og ellers er det en... Ja, autoshotgun og SMG, vi kan bruge. Du skal ikke nys. Nej. Og ja, stormen kommer også, så... Ja, pøj med at komme væk fra den. Jeg ved hvad. Vi tager en lille lift. Så kan han hjælpe os ind i zonen. Så... Ja, og man kommer ret højt op. Der er en der. Cracket. Åh, vi bliver skudt andet sted fra. Der er faktisk flere bær her, så vi kunne tage dem med. Hvis nu vi finder en til Klombo. Og der er flere bær der. Så vi bliver nødt til at finde en til Klombo. Så vi kan få en striker pump. Det går meget rart. Jeg ved ikke lige, hvor de går rundt henne. Og skal nys igen. En sniper. Okay, her er masser bær til dig. Ja. Kom så. Er det en... Okay, det er en MK7. Tag den. Vi mangler altså også shield. Vi har... Ja, intet shield. Jo, vi har et shield. Men er det langt fra nok? Og vi kunne spise de her 9 bær selv og få shield. Men ikke for en klombo. Skal du lande her? Nej, det skal du ikke. Du er i hvert fald cracket. Nej, klombo. Der er flere bær. Den har lige spillet den der ud. Hvor vigtigt. Den var der ikke før. Sygt nok. Men er der en maskine lige foran? Ja, vi prøver at låne væk. Og så spiser vi altså de her bær selv. Jeg mangler så meget liv. Og der er to, der skyder. Og jeg har ikke flere mats. Cracket? Nej, der er klombo. Au. Nej, der lå loot dernede under. Lilla sniper. Mange tak. Ej, det er den forkerte. Kan du... Nej, jeg nåede at tage den. Så prøv at kaste den mini. Okay, her er din bær. Jeg skal nys. Kom så. Nej, gossel juice. Nej. Så skal der nyses. Og... Striker pump. Let's go. Okay, sidste bær. Kom så. En MK7 eller SMG. Det kunne være ret lækkert. Ah, du giver ikke noget. Men jeg har en god idé. Ja, kom her. Okay. Yep. Så tager vi den der. Og så kaster vi den til Klombo. Her. Der er kod til dig. Lige under dig. Tror du har set det? Okay. Og så giver du lige en SMG. Eller en MK7. Skal du virkelig have en til mini? Er det du skal? Stormen kommer også. Tag den mini der. Og så giver du mig lige en MK7. Eller SMG. Kom nu. Ja. Kom så. Nice. Væk med sniperen. Og okay, så skal du bare fyre os. Jeg går da grundigt ind i... Nej, så slår du mig ned. Jeg skal lige op og have et lift. Og så sender du mig bare ind.
Der er en, der bare stilt dernede. Nice. Jeg kan bare ikke tage din våben. De ser da smart pæne ud. En lille SMG. Nice kill. Og der er kun fem andre tilbage. Jeg laser folk. Nej, hun er så slidt derovre. Cracket. Og vi skal også afsted. Kun tre tilbage. Nej. Ikke grenade launcher. Ramt. Cracket. Grenade launcher. De er nede. De her er begge to. Cracket. Ja, en tilbage. Jeg kan ikke snakke lige nu. Du er så slidt. Ja, du er meget slidt. Nej, hvad laver du? Du dræber dig selv med grenade launcheren. Hvad har du gang i? Men ja, det var klomhullet only. Og vi vandt. Og husk at abonnere, hvis du allerede har gjort det. Giv videoen et kæmpe stort like. Tusind tak, fordi I så med. Vi ses i næste video.